Kære husarer, kære Ejser for 7, så er det nu. Jeres forgængere i Helmand har presset på og ydet en kæmpe indsats til gavn for en civilbefolkning, som har levet under kummerlige vilkår. Flere af vores kammerater har betalt en høj pris i dette arbejde. Vi har pligt til at fortsætte ufortøvent, når nationen har udstukket den politiske linje, som den har. I set my sail, fly, the wind it will take me. Overhævede en forskrækkelse i går, og telefonen pludselig ringede lige midt om natten. Det første, der falder ind, det er jo, at der er et eller andet forfærdeligt sket, ikke? Nogle er såret eller døde og såret i december måned der. Det var jo heldigvis mig og J, der fandt de drenge. Jeg griber mig en minesøger hurtigt og begynder at sweep mig frem rigtig hurtigt. Da vi så kommer rundt om køretøjet, så den der skide hvide lyskejl for min pandelampe, den rammer en af drengene lige i ansigtet, som bare ligger og kigger på mig. Han er selvfølgelig død, ikke? Mother, I'm here. Eyes open wide, feel your heart and it's glowing. I'm welcome home, sweet home. I take your hand, now you'll never be lonely. Not when I'm home, sweet home. I see your star, you left it burning for